Hej så alle sammen, det er Harmon her. I dag så er det den anden søndag i advent, altså den 9. december, og at i dag så spillede jeg lige hurtigt et spil her, som hedder Sarah's Run Escape from et eller andet sted. Jeg kan ikke lige huske det helt, men der kommer link ned i beskrivelsen, ellers så vil jeg lave en video med det på min anden kanal. Så ja, jeg kan lige prøve at vise, hvordan det ser ud, hvis jeg lige kan continue den her game her. Sådan der. Man kan se, hvordan det ser ud. Det ser faktisk rimelig fedt ud, faktisk, det her. Det gælder om at styre ens det gælder om at bruge den her gravity til at kunne styre, hvor man skal hen, og så skal man trykke på de her knapper derovre. Og det ser mega fedt ud, faktisk. Ellers så er jeg i gang med at lave min usability test rapport del. Nu kan man nok ikke se det så meget. Men i hvert fald, ja, den er i gang med at lave, og jeg er sådan noget rimelig langt. Jeg håber i hvert fald, at jeg kan blive færdig med den inden i morgen. Og så skal jeg også lave en diskussionsdel efter det her. Ikke det hele, men bare noget af det. Så jeg håber også, at jeg kan blive færdig med det inden i morgen. Ellers så ser det faktisk mega fedt ud, det her vejr. Jeg kan se her, at at det er sådan rimelig snestorm lige nu. Jeg ved ikke, om man kan se den, eller det kan man ikke. Men i hvert fald, der er rimelig snestorm lige nu. Så jeg tror bare, jeg laver min lektie, som det er nu. Ellers så tak fordi I så med, og vi ses til i morgen.